Hej. Hej. Jeg har printet kort ud. Vi starter her. Ikke? Jo. Albertslund. Ja. Op igen her. Sverige. Vikinge. Ja. Det er Vikinge. Det er der, vi skal hen. Yep. Ja. Jeg overvejer lidt at starte et sted inde på Nørrebro og så lave bro hotdogs, som er det nye. Bro nuts. Hvor du får en hotdog med pølse og løder i.